tror, man kan komme ind andre steder. Da vi går rundt ind i baggården og ligesom forsøger at finde ud af, hvor han har været henne, så er der en kvinde på første sal, der retter henvendelse til os. Hun har haft en person inde i hendes køkken, og personen har drukket vand derinde af et glas. Sad han i dit køkkenvindue? Ja, han sad lige derinde. Men han har simpelthen været inde i din lejlighed? Ja. Okay. Og så sprang han ned på gulvet, og så forsvandt han altså med det samme. Okay, ved du, jeg kommer lige op til dig, du. Jo. Ikke? Er de på politiet? Ja, det er politiet. Ja, fint. Ja. Viser man lige deres politiskilt? Ja, det kan du tro. Da patruljen så kommer derop, så finder man et sålaftryk i vindueskarmen. Men det er hans såler der. Ja. Ingen tvivl om. You have been inside an old lady here? In that apartment up there? You have been inside? Here? Yeah. No, man. Yeah? You have been drinking water? Water? Where? Inside an old lady's Han drukket af et apartment? glas.